Hej, jeg hedder Leila Øksnebjerg. Jeg er neuropsykolog og forsker. Jeg har udviklet Dagliv-appen, og jeg vil gerne fortælle dig lidt mere om, hvad Dagliv-appen er, og hvordan den kan hjælpe dig i hverdagen. Dagliv er designet som en meget brugervenlig alt-i-en-app, der støtter hukommelse, struktur og overblik. Med Dagliv-appen har du kun brug for én app til at støtte din hukommelse i hverdagen. Appen er skabt via forskning, og den er designet til at hjælpe personer, der har kognitive vanskeligheder, f.eks. på grund af en hjernesygdom, hjerneskade eller af andre årsager. Dagliv-appen kan bruges på tværs af flere enheder samtidig, og den kan bruges af flere personer samtidig. Så kan f.eks. pårørende hjælpe med at bruge appen i hverdag, hvis der er brug for det. Dagliv er bygget op omkring en kalender, som er nem at overskue og anvende. Der er f.eks. et tydeligt nu, som gør det nemt at orientere sig i kalenderen. Sammen med kalenderen giver Dagliv dig flere funktioner, som nemt og fleksibelt støtter din hukommelse i hverdagen. Appen samler og giver overblik over huskesedler. Du får nem adgang til alle dine kontakter, og kontaktoplysninger og adresse kan f.eks. tilføjes en kalenderaftale bare med et klik. Checklister hjælper dig, når du skal huske, tjekke og have overblik over ting, du skal gøre i hverdagen. Og i dagbogen kan du gemme dine minder og støtte hukommelsen for små og store begivenheder i hverdagen og livet. Du kan downloade Dagliv fra App Stores, og det er gratis at prøve appen. Filmen her er en kort introduktion til de forskellige funktioner i appen. På hjemmesiden www.dagliv.dk kan du se flere film og læse mere om de forskellige funktioner og hvordan de kan bruges til at støtte hukommelse og struktur i hverdagen. Du kan også følge os på Facebook og Instagram og få inspiration og nyt om Dagliv.